Hej, vi hedder familien Neilengjerl. Jeg hedder Jette. Jeg hedder Rik. Det er Nora. Og ham er det Isak. Vi bor i Aalborg og skal hen over sommeren af på en af Husqvarnas robotplæneklipper, og det glæder vi os rigtig meget til. Ja. Vi har ikke haft en robotplæneklipper før, kender heller ikke nogen, der har, så vi har ikke rigtig nogen erfaringer inden for robotplæneklipper. Så vi glæder os til at lave vores egne erfaringer og har selvfølgelig en hel masse forventninger om og ikke skal bruge en masse tid på at klippe græs hen over sommeren. Egentlig bare kan lade den passe sig selv. Ja. Så. Men vi vil gerne lige give jer en tur rundt i haven og vise jer lidt om, hvordan vores græsplæner de ligger, og hvad vi ellers har tænkt os at bruge vores tid på hen over sommeren. Vi har lige fået lavet legehus, som vi skal have lavet færdigt. Det er dejligt at kan tage tiden om aftenen til at lave det, i stedet for at skal bruge tiden på græsplænen. Og så skal vi have etableret et nyt skur nede bag den der bus, som I kan se der. Vi fik installeret robotplæneklipperen for 4 dage siden. Der kom en og gravede kabler ned, fra han kom og til han gik. Der gik nok cirka 1,5 time, og så har den ellers kørt siden. Den kører bare lige så stille rundt og har tykket sig igennem noget græs, som er blevet godt forårslangt allerede. En af udfordringerne i installationen af vores plæneklipper har været at få lavet plads hernede igennem den her flisegang, der er her. Der er et bed, som egentlig gør, at der ikke er nok plads til, at robotplæneklipperen kan køre. Så vi er ude, jeg skal sløjfe lidt af bedet, for at den kan komme ordentligt frem og tilbage. Men det skal vi nok få gjort inden de nærmere dag. Så herinde nu sidder, når vi skal have lavet vores nye skur, så der er også et lille projekt, der er gået i gang med. Og så har vi den bagerste del af haven, der bare er ren græs. Der er nogle træer, den skal fulde uden omkring, og trampolinen, som også lige skal tages højde for. Så vi er selvfølgelig også spændt på at se, hvor meget vi skal have vores kanttrimmer frem for at klippe rundt omkring træerne og benene på trampolinen. Men vi ser rigtig meget frem til at skal afprøve den de næste 3 måneder, og glæder os også til at tage jer med på nogle ture rundt i haven for at se, hvordan det går, og vise jer fremskridtet og vores erfaringer med hvordan plæneklipperen den kører, og hvad vi synes om det.